til folket af Danmark, ærede borgere og andet godt folk. Som John Mogensen sagde det i sin gamle sang, Dybelmølle maler helt af helvede til, og det havde han sgu ret i. Så derfor agter jeg at blive valgt til præsident af Danmark. Og sætte en stopper for dette forbandede svineri. Vi bruger mange millioner på pæne, drik, kunst og kultur og andet lignende. Jeg vil starte med at spare alt væk, der ikke har nogen økonomisk fordel for vores elskede fædreland. For eksempel er første led i min plan at spare ældresektoren helt og aldeles væk. Vi vil simpelthen nedlægge de gamle. Så vil I sikkert spørge, kan man det? Og ja, det kan man. Man fjerner simpelthen deres krykker. Så spørger jeg sikkert, hvad skal vi bruge de gamle til, når de nu ligger der? Og mit bedste forslag vil simpelthen lyde på hundemad og læder. De penge, vi sparer på den sociale og sundhedsfondssektor, vil jeg bruge på bedre uddannelse af vores væbnede styrker i Irak. Jeg har hørt, at de konstant går og træder på de der vejsidebomber og landminer. Selv ved jeg da, at man ikke skal nærme sig i mine. Nej, jeg agter at gøre vores forsvar til den største militære magt i EU, som vi i øvrigt ikke længere skal være en del af. For vi kan klare os selv. Denne socialisering er kvalmende. Vi må stoppe denne pædagogiske tankegang, at i stedet tænke i økonomiske baner. Jeg vil kæmpe for en legalisering af euforiserende stoffer og eksportere dem til udlandet med tårnhøje statsafgifter. Og på den måde sænke skatterne. Menneskehandel skal være fuldt ud lovligt, dog med en moms på ca. 50%. Jeg vil effektivisere vores undervisningssystem og indføre eksamen allerede fra vuggestuen af. Alle, der får under 8 i gennemsnit på deres afgangseksamen, skal sælges som arbejdskraft til mindre kvalificerede lande, så vi derved opnår en nation af overmennesker. Og sidst, men ikke mindst, skal vores fjerklages slagterier sætte deres produktion op med 450%. Så vi kan blive verdens største fjerkræsproducerende land, nu hvor frygten for fugleinfluenza er drevet over. Dermed kunne de egentlig også slagte den hane, der hver morgen sidder ude foran mit vindue. Og det er eddermame belastende. Husk! Forandring er krævet! Stem på enevældigheden! Stem på mig! Danmark for folket! Vi har en 45 her.